den er 15 lige nu, og jeg er fuldstændig bombet. Jeg tror, jeg er en eller anden syg på en eller anden måde. Ja. Men vi skal til møde i København. Nu skal vi med toget her om en halv time. Jeg skal med toget før. Jeg skulle nok hoppe i tøjet og få pakket mine ting, så jeg kan komme afsted. Fuck, det overgår jeg ikke. Fuck, hvor er det lummert i dag, mand. Vi er på vej ned til toget nu. Vi kommer ud af døren. Jeg tror, vi er over det. Jeg gik 20 minutter før, så jeg kunne gå så stille og roligt. Og sådan helt klamsvede, så koldsvede-agtigt. Kan du mærke, at jeg får ren luft lige nu? Jeg er helt likvideret, mand. Fuck, jeg skal pisse. Så kom vi frem. Jeg er stadig lidt mærkelig. Nu vil jeg se, om jeg smitter nogle af alle de andre. Jeg har spurgt dig på Facebook, om du vil komme ud på flæk. Er det dig, der hedder Hoffe? Ja, dog. Ja, dog. På samme måde som... Har du kun 2 millioner samlede visninger? Ja, ja. Så prøv at se her. Jamen, jeg har ikke selv, så jeg gider ikke. Jamen, du kan bare lige vise det lidt. Ja. Jeg har nogle forskellige ting, jeg har lavet. Jamen, jeg har lavet et musikprogram engang. Så er der nogle sketches her med olie og kriller. Rigtig sjov. Så lavede en kampagne, der hedder Stop Sprit. Kæmpe succes. Så ligger du sådan i playlist. Så lavede jeg Bagom Live for Bremen. Ja, ja. Er det dig, der har lavet Bagom Live for Bremen? Ja, ja. Jeg synes godt, jeg kunne genkende dig. Ja. Det er ham, mand. Ja, ja. Okay. Bare, jeg må få et selfie. Vi kan bare tage solbriller på og være helt vildt seje. Tag det nu bare, altså, hvis du det er, fordi, skal have følgere. Det er det. Jeg skal have nogle følgere. Tak. Det er rigtig godt. Tak. Ej, det er godt. Tak skal du have, Kasper. Det må være irriterende, hvis du har snakket med en, der hedder... Seriøst? Så er vi med til det møde. Det går, Jan. Jo. Var det godt med møde? Det var det. Yes. Nu skal vi hjem til Odense. Skal du med? Ja. Yeah. Super. Morgenmad. Det er sjovt, at de altid kan få slat med pommes. Men de er aldrig... Ørlens brød. Det er ligesom dit. Nå, jeg blev lige kørt af Jan og hans kæreste, eller kone er det så, hjem. Fordi at jeg på en eller anden fucking måde, jeg har ikke min fucking buskort i lommerne. Enten ligger de oppe i Mathias, og dem, jeg mener bare, at jeg havde med i lommen, da jeg tog derfra. Så enten har jeg glemt den op display, og det giver ikke mening af sådan altså, fordi jeg har slet ikke skulle bruge den før nu. Og jeg har overhovedet ikke lagt mærke, normalt ikke har mærke til, hvad jeg har i lommerne. Så jeg aner ikke, hvor fuck de lommer de er henne, mand. Eller hvor de lommer, hvor de er henne. Og jeg er træt. Må vi håbe, jeg sagde til Jan, at han lige skulle se, om jeg havde glemt dem op display.
i morgen, når han kommer derop. Og det håber jeg fandme, jeg har, fordi jeg har lige fået det der, de ved jo, altså jeg lige fået det der nye kort der. Kæft, det er dumt, mand. Nå. Men jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses i morgen. Til forhåbentlig en god nyhed, at jeg har fundet de der fuck. Ej, men altså. Vi ses i morgen. Hej.